Det store politiske emne i de seneste dage, det har jo været konflikten med Tyrkiet. Og den konflikt, den bunder i en ny forfatning, som den tyrkiske præsident Erdogan, han prøver at få igennem ved en folkeafstemning i april. Det er en forfatning, der vil give ham enorm magt. Det er en forfatning, der undergraver demokratiet. Og af samme grund er den også blevet hårdt kritiseret i de forskellige EU-lande. Og det er så noget, som Erdogan han nu reagerer meget voldsomt på. Han fører sig jo frem med krav om, at de selv samme lande, som anser den der forfatning for dybt udemokratisk, at de skal åbne for, at Erdogans ministre kan rejse rundt og holde salgstaler lige præcis for at få folk til at stemme på den forfatning. Og i og med, at EU-landene så har sat sig, eller flere af dem, har sat sig imod, at de tyrkiske ministre kan rejse ud på den måde der, så bruger han jo virkelig af det aller værste arsenal af skældsord imod den. Holland, Tyskland, Østrig er blevet kaldt nazister, fascister og racister. Og det er et stift stykke, at specielt Holland skal høre det der, fordi Holland i den grad blev ramt af nazismen, mens Erdogans eget land, Tyrkiet, faktisk plejede et vist samarbejde med nazisterne. Men det her handler ikke kun om en tyrkisk forfatning. Det handler også om integration, eller måske rettere manglen på integration. Der er rigtig mange tyrkere i en stribe EU-lande, det gælder også i Danmark, og en stor del af dem støtter faktisk Erdogan og hans nye forfatning. Og det er klart, det må vi andre jo se som et udtryk for, at de ikke er særlig integreret i vores lande, fordi de støtter en forfatning, der er aldeles udemokratisk. Mange af de tyrkere der, selv dem, der har boet her i en del år, de opfatter rent faktisk også mere sig selv som tyrkere, end som danskere, som hollændere, som tyskere, som østrigere. De opfatter sig selv meget som tyrkere, og Erdogan bestiller ikke andet end at sige til dem, husk nu på, I er først og fremmest tyrkere. Og det gør altså, at vi får det problem, at en hel del tyrkiske indvandrere, ikke alle, men en hel del tyrkiske indvandrere, de lever i deres egen verden, i deres eget univers, de lever i parallelsamfund. Og det går altså ikke, og det kan man ikke fjerne ved at lave alle mulige integrationsprojekter. Hvis vi skal have styr på vores eget land, hvis vi skal sikre, at dem, der bor i vores land, de føler, at de er en del af et dansk fællesskab, så er vi nødt til at gøre én ting, og det er at styre, hvor mange og hvem, der kommer ind i landet meget stramt, for vi kan ikke klare det med alskens integrationsprojekter. Og det er også læren af hele den her historie.